Ja, velkommen til, jeg ved ikke hvor nummer, Dannevirketur 2018. Og vi kom sgu sidst. Hej Jesper. Goddag. Det er omkring 12-13 grader, smår ind lidt, men humøret er hyv. Det bliver solskinsvale. Så må vi se, om Sandholm kommer ud og kører. Wup. Det er kraftedme på. Nej, tid kun en kvarter for sent. Ja, før den i Jesper. Hvad er bræbt det? Hvis jeg skulle... Jytter af kræer er mormad. Hov, for helvede år, det var. Jeps, ide det kan vi. Det er jo rigtig godt, det. Så er der afgang. Nogle af kynier til maskinauktion i Tøring, eller hvad fanden var det? Ej, de tager maskinen af, og vi tager A9-tur med Henning. Og så er den under meget klar. Sat noget med at læse til pøls, eller hvad fanden var det så? Pils! Pils, det er pøls. Kør lidt igen. Ja. Og en anden sap, man får lov, det er lort, han stat af sens. Det er nogen, bare. Ja, der kan man også godt ryge samtidig, man kører. Ja. Og bare en enkelt. En hiv. Kaffepause. Og Helge, han er lige ude op og kysse Jens Krantz bimmer. Det er fandme godt, det var ikke godt. Og rødt med set. Så det er godt nok, og det er også moderne at kysse med Jens spejl. Det er godt, det er den tid. Ja, vi skal have noget mindre om hver år, jo. Jo. Jep, så blev jeg sandens indtårn også. Og vi kommer igennem mega by. Hold da kæft. Så der er nogen, der har kørt bilvasken. Og hvem kom ud? Tørvær. Lige præcis. Og der er jo... Det bliver kun tørvær og ikke andet end tørvær. Og for evigt tørvær. Jens Grøn, han har fået vand. Vi er klar. Så skal vi komme til sædet. Og Christian ser grine af os. Han burde have en bedre dab. Hold da kæft, Andersen er kommet helt ned i jord. Ej! Og på Honda. Alle er kommet herned i hele skinnet. Åh, der er også en Honda. Ved du hvad? I morges, da jeg blev vækket også, der blev jeg vækket med en bams, en plade chokolade og en ros. Nej, for helvede, hvad jeg fandt der var gang i. Jeg blev vækket af min kammerat, fordi hvis jeg nu skulle komme på hospitalet igen... Don Christen havde fandme et smil! Nå, det er fandme. Dengang der regnede alle dem, så kommer den gående ned. Har du egentlig sættet på mig? Nå, hvad har du? Ja, det vil lige få at vise at kunne. Ja, det er den tur på magen, den wobler mig sammen. Jamen, jeg har aldrig en tur gældet hjemme. Så er dyret gået i køleren. Og dem der kom først, de har jeg hård ved det. Nå, det er fandme utroligt nok. Der er 20 uger. Så er det Fred Auden. Åh, ja.
Åh, en svag kål lige nu, hva? Ja, jeg får øl nu. Han har haft det med kammerater. Bare vinder det for at redigere den video her. I kraftedme. At han vil stå på to gange. Er det en skandale? Kraftedme. Er du fandt noget med det i orden? Ja. Prøv at sige, den her står der. Lækker med ham er lige tilbage skum. Skum er det hele. Skum er det hele. Prøv at se ham af skæg af det. Han ligner kraftedet med Jesus. Og Jesus! Ej, det skal ikke meget. Kål og sten til øl. Han så er der sgu dømme snitsler, der var. Ej, nok regn bier. Skål for satan, I ser, hvor I tøg drøv. Bom, bom. Ej, der er kommet 0 i vejen. Ja, ja. Er det jo den yngste dag, må hun drikke cola? Altså, vi har ikke videre med mad. Sibbe! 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 Ja, du kunne mand i en af den, jo. Det er godt, når han får den der. Det er godt, der kommer ned. Det er godt, der kommer ned af den rigtige ære. Ja, ham er nordmand. Hvis vi kunne bruge ham, så kunne vi kraftedme bruge alle. Det er blevet 10 for. Nå, det er nærvel at have hans i en meget koncentreret øjeblik. Ja, og jo, så klog vi blev. Ja, kom den lige øl. Åh, der er stadig lidt drinks tilbage. Ja, så har vi fandme lige hele... Så har vi sgu lige hele klubben på besøg, du. Ja, 80.000 mennesker. Det er alle de gamle rødder. Hvem der lige er strejt der? De gamle rødder, du. Det er alle de gamle rødder. Hold op. Det er de gamle rødder. Skal der ikke lyse rødderne op, så? Ja, men det gør den også. Jeg kan ikke huske, hvad jeg redigerer i. Det er de gamle rødder, der er på optagelse her. Vi tog for skibakken, mig og så over. Så siger Lotte, hun skal filme os. Og vi kommer jo køre. Morgen! Hvor er Anders Anstrup? Han er også lås ind. Han har helt æd med mig præmie i DM i opkast. Er det rigtigt? Nej. Men det var op ad trappen, lige igennem køkken. Og så derude, cirka. Cirka 25 meter opkast, det er sgu godt gøre. Ja, ja. Dødsig. Det er så sidste tur, den er med. Ny maskine til Harald. Jeg ved, man er nu sandt til at købe på fællestuen.
Ja. Og gør det, Ana. Du har stykket på. Ana, så er hans motorcykel. Lidt pause. Så. Vi har lokaliseret en par kvinder ind i... Ja. Parfumeri. En halv time på... Røg. Hvor gør vi det hen? Han er med i søvn. Er der en just seng? Ups! Så blev jeg sgu ædt igen. Vi skal have karrypøls med salat ensalage. Ja, og lige om lidt, der skal vi køre i døgn. Og det er heldigt at gøre det. Skide godt. Det var en almindelig dessert. Og så sådan en nordmand, han havde kun nøde is. Så er Ana tilpas. Han har fået hans lille øl. Skål, Ana. Skål. Er bolle, man. Er bolle, man. Og lille Per, han fik lidt. Han har næsten altid bolle. Han har en stor plade. Nu skal vi være god ved Haralds gamle bæmmer. Det er sidste. En bæmmer? Ja, det er godt en gammel skræmsel. Kan du lige komme herover? Det er den egen af hånden, der er. Det er rigtigt, ja. Det er da Haralds gamle bæmmer. Så er der gang i dunkelfesten. Og røver i støj. Så er vi sgu i gang med svinet. Og den er vild. Eller bare Ole. Han dø. Og ikke hvordan er kraften for tørt og ho. Jeg ved sgu hvad helvede skal ske. Hør bare. Nej, det er bare lort på. Han er jo den for morgen. Ja. Han er glad over, at han får kartofler og sov. Ja, det er fandme. Hvad skal vi have den her rundt på, dig? Wild swine. Ej, helvede. Det er fandme godt med sådan en parfyr at se så tæt der, hva? Så er der gang i strikklub. Ja. Nej. Jep, så lige på hjemturen tog lige en sniger. Og Preben han mener, det er cykelferie.dk. Hvor der var vejret hen? Der er en, der er halvt det. Møller.
Ja, i dag drikker vi Pepsi. Det er oppe bakke, du.